Velkommen til Frevers Verden. Ja, vi er nået til Singapore i den her omgang, og vi skal lave Singapore Sling. Men det bliver uden slingeling, fordi det her det er en mocktail og ikke en cocktail. Og da vi var i Singapore, der måtte vi ind på Raffles og få en Singapore, men det var altså en rigtig Singapore Sling. Man kan godt lave det som en mocktail, altså uden alkohol, men jeg har altså også hældt lidt gin op, så man godt kan mixe det. Men gør det simpelt. Så det er det, jeg gør. Jeg har kommet nogle isterninger ned i min lille shaker. Har man ikke en shaker? Ja, så kan man simpelthen bruge melryster. Det har jeg brugt nogle gange, når jeg ikke havde det. Og så skal der en lille smule ananasjuice i. Der skal limejuice i. Der skal grenadin eller granatæblejuice i. Så skal der noget mangojuice i. Allerede her er der en hel del, der skal i. Og så tager vi lige og shaker det her lidt. Det er lidt festligt, ikke? Med sådan en cocktail shaker. Jeg elsker det. Og jeg altid elsker cocktails, efter jeg boede i USA. Og nu skal I lige se her, hvordan det går. Det går faktisk rigtig, rigtig godt. Og jeg tror, se, det her det er jo en mocktail, man så kan spade op med noget tonic. Det gør vi alligevel. Men jeg kommer alligevel lige i dagens anledning 2 centiliter gin ned i her. Og så får den lige en lille shaker igen. Så hælder vi op i vores festligt dekorerede cocktailglas. Vores drink her, sådan. Den er ikke så rød, som den måske ville være under normale omstændigheder. Men det gør ikke så meget, den smager godt. Jeg har nemlig tyvstartet og prøver at lave en, så fylder jeg op med tonic. Og så er der kun én ting at sige, og det er skål! Vi ses!